Forsvarsadvokaterne ville gerne have haft lov til at indkalde 25 vidner i terrorsagen, men retten sagde kun ja til 4 af vidnerne. Den afgørelse blev med samme kæde til højesteret. Retsmødet fortsatte med, at en af de tiltalte, den 34-årige MZ, afgav forklaring. Det var hos MZ, at politiet fandt det hjemmelavede sprængstof, som MZ kendte at have fremstillet. Men den tiltalte kunne jo ikke huske meget omkring de samtaler, som politiet havde optaget mellem ham og de andre tiltalte. 27 gange svarede han, citat, det husker jeg ikke, på spørgsmål. Det var ikke meget, MZ kunne huske. Nej, nu skal du lige erindre, at det for det første er et år siden, og de har siddet varetægtsfængsel i hele den periode, og at det han ikke kunne huske meget om, det var nogle specifikke samtaler, hvornår de var foregået, og hvad det lige konkret var, at det her det drejede sig om. Spansk politi har desarmeret en bilbombe med 60 kilo sprængstof. Det tog 8 timer at uskadeliggøre bomben, der var anbragt i denne bil i den nordspanske by Logroño. Politiet modtog et advarselsopkald om bomben i går aftes og afspærrede området omkring bilen, der er placeret lige ved siden af en af Forsvarsministeriets bygninger. Bomben menes at være anbragt af den baskiske separatistorganisation ETA. I morgen er det 6-årsdagen for det terrorangreb i USA, som fik navn efter den dag, det blev udført, nemlig 11. september. Og i morgen vil de næsten 60.000 ofre blive mindet, blandt andet ved en stor ceremoni på Ground Zero i New York. Gider du ikke godt holde op nu, altså? Men mange New Yorkere... På mig og min søns vegne må jeg bede dig om at droppe den blitz der. Det er ikke noget pis på den der. Begyndt at bygge på Ground Zero. Står og tager video. Sådan her ud med nye skyskraber og en mindepark. New York is on the precipice of witnessing